Hey, hvad så? Hvor er vi henne? Vi er på vores hotel i Mexico City. Fedt nok. Altså, må jeg se, hvordan I bor? Ja, kom med. Du har lige en bold med? Selvfølgelig, altid. Hola, housekeeping. Hej. Må vi kigge ind på jeres værelse? Ja, tak. Jeg sover til venstre. Han sover til højre. Og du sover til højre. Ja, det er jeg selv. Hvordan går det? Hvordan har I det? Træt. Jamen, ellers så er det fint. Træt. Oven på dagens kampe her. Hvad skal I lave nu? Nu skal jeg bade og lige slappe af, og så skal vi mødes nede på pladsen igen kl. 6:30. Hvor bor du henne, Troels? Jeg bor oppe i 7. Okay. Vi ses. Hej. Hej. Og hvor skal vi hen nu? Nu skal vi over til Mike og Peter. Ja. Housekeeping. Hej. Hvad sker der? Ej, det ser godt ud. Hvem bor her? Mike og Peter. Nå, El Capitano. El Capitano. Og I har pakket ud, kan jeg se. Jamen, der ligner simpelthen lort. Er det jer, der har badekar? Ja. Er der nogen i det? Nej. Nå, må vi se? Ja. Okay, hvor lækkert. Har I været i? Jeg har hørt rygter om, at I har været badekar sammen. Det har vi da. Hej! Ja, jeg er Vi ude. kan godt begge to være det. Ja, jeg er ude. Ej. Hej Mathias, må vi se dit værelse? Ej, vil du vise? Ej. Og hvem bor herinde, Mathias? Rune og mig. Nå, det var godt. Vi ses, Mathias. Hej, drenge. Vi er lige ved at vise folk derhjemme, hvordan I bor. Jeg er i gang med lige at finde et billede, jeg skal lægge op. Nå, fedt nok. Altså, nu bliver det jo redigeret lidt og sådan noget. Ja, skal lægge et filter på, så er det rigtig godt. Det skal ligge et filter på, så er det rigtig godt.